21, for der går vi op efterfølgende. Vi fodrer først her hos Piratfisken, og så går vi op til kran nummer 21 og tager hele afdelingen for varmt saltvand. Og det er altså en meget, meget spændende afdeling. Vi kommer nemlig til at se verdens giftigste fisk. Så det er rigtig spændende. Og til sidst slutter vi så af øje med vampyrmalerne. Det er altså også nogle meget sjove, lidt væmmelige fisk, vi kommer til at se. Herinde i det her kran, der har vi altså piratfiskene. Og piratfiskene, de lever normalt i Sydamerikas floder. Der lever de altså i flokke op til flere tusind individer. Herinde i det her kran har vi kun omkring 400. Grunden til, at jeg ikke ved, hvor mange fisk vi har herinde i akvariet, det er simpelthen, at de æder hinanden en gang imellem. Så vi kan aldrig være helt sikre på, hvor mange fisk vi har inde hos piratfisk. De æder hinanden. I kan også godt se, at nogle af dem har sådan nogle huller i ryggen, eller sådan nogle bidmærker. Og det er altså fordi, de bliver bidt af de andre piratfisk. Hvis man svømmer på en lidt mærkelig måde, eller opfører sig lidt underligt, eller sprøjt, eller så kan man altså godt risikere at blive bidt af de andre piratfisk. Det kommer vi også til at kunne se lige her om lidt, når det er, vi skal til at fodre. Når det er, vi fodrer, så har jeg sådan en fisk ned til. De svømmer hen til fisken rigtig hurtigt, tager en bid, svømmer væk igen. Hvis de er for langsomme om at komme væk, så bliver de altså bidt af dem, der står bag i den kø. Det gælder om at være hurtig, når man er piratfisk. Så skal vi prøve at se, hvad der sker her. Kan du ret til mig en fladfisk? Hvordan vidste du det? Hvad kan du? Hvordan vidste du, at det var en fladfisk? Det vi får her. Kan det ikke der, man skal bade, hva'? Tænk, hvis de troede, at din fod var en fladfisk. Så går det altså helt utroligt hurtigt. De kan altså bide igennem hvad som helst. De kan også spise knoglerne og huden og alt, hvad der nu er på den her pirat, eller på den her fladfisk. Man kan godt se, at det ser lidt voldsomt ud. Og det er faktisk sådan, i de her akvarier hernede, for at kunne gøre dem rene. Man kan godt se, at det bliver lidt beskidt, når det er, at man fodrer de her fisk. Så skal man altså springe ned til fisken og gøre rent ned i akvariet. Vi har nogle meget, meget modige dyrepasser heroppe på akvariet. Og de springer altså ned til piratfiskene hver fredag og gør rent ned i høsten. Der er ikke nogen, der er blevet spist endnu. Man ved jo aldrig, om det kan lade sig gøre. Det er faktisk sådan, at de her piratfisk, de er meget, meget bange. Så når det er, at man springer ned til dem,